Kæft, den løber stærkt. Og Niels, han lægger stærkt fra start. Ja, det er hurtigt. Niels, smid du lige jakken, inden du falder for helvede. Jeg tror, der er håb om guld i hans hoved. 2! Vi håbede om guld, der fik Stive støder. Det bliver svært, var det? Kan du mærke, det er svært nu, hva'? Vi håber om papkronen, der sidder på nuværende vinder. Hoved. Nej. Han skal hjælpe Lukas. Han står og sprøjter ham til. Det er den bare så rundt. Hvad fanden er det, du laver? Din insane lille tysker. 1! 2! Få det godt ud. 4! Jeg tror også, jeg fik det for fint. Så blev det 6! 6! Hvorfor har du hånden i lommen? Hvad er det, den laver? 8! Og han er nede! Niels, du ved godt bunde! Du ved godt have, man skal bunde Niels! Det er Lukas indtil videre. Så er du klar, Gustav! Så kan han køre lidt endnu! 9! Det er fint. Du skal løbe hernede, Tosk.